Vi hører bare gentagne gange fra mennesker med handicap, at han siger, at han er værd med at pakke mig ind i vand. Han er værd med at kigge på mig som først og fremmest en person med handicap, og så bagefter en person, der i virkeligheden gerne vil have en ordentlig uddannelse, gerne vil have et ordentligt job osv. Og oplevelserne i Rio sætter tyk streg under lige præcis den der tilgang med, at man ikke vil pakke sig i vand. Det er selvfølgelig vildt forskelligt, hvad der er mulighed for hos det enkelte menneske i. Og i virkeligheden handler det vel meget, meget banalt set om, at vi insisterer på, at alle mennesker i det her samfund skal leve så frie og selvstændige liv som overhovedet muligt. Jamen, jeg står her i Dansk Industris hus, og vi har en opstartskonference i dag, som får rigtig stor betydning, fordi der er kommet det her værktøj, som jo er kommet til på baggrund af et rigtig stærkt samarbejde mellem jer i Danske Handicaporganisationer, og så Ankestyrelsen og jo masser af øvrige aktører, organisationer og virksomheder. Formålet er, at vi skal simpelthen have oplyst om, hvordan man i langt højere grad lykkes med, at mennesker med handicap kan komme ind på arbejdsmarkedet. En oplysning i forhold til, hvad er det for værktøjer, hvordan lykkes det? Og en meget, meget vigtig pointe for mig, det er her, at det lykkes kun, hvis vi samarbejder. Og vi handler jo i høj grad om et jobcenter, som det sted, man som borger henvender sig, hvis man rigtig gerne vil i beskæftigelse. Og der handler det jo selvfølgelig om, at et jobcenter også skal vide, hvilke andre aktører i den kommunale praksis, man skal samarbejde med, for at det pågældende menneske kan lykkes med at få det her job. Så et er at skrive ansøgningen og have fokus på sine kompetencer, men noget andet er, at hvis man endelig kommer til samtale, så skal man jo ligesom kunne sige, at det kan sagtens lade sig gøre, for jeg har talt med min kommune om, hvordan vi tilvejebringer og sammensætter hjælpen, sådan så det kan lykkes mig at komme i beskæftigelse. Jeg har for nylig sammen med min kollega Hans Andersen, som har hele beskæftigelsesområdet. Jeg skal ikke kalde dig beskæftigelsesminister, men du er jo lidt i slags beskæftigelsesminister i dag, når Jørgen ikke kan være her. Men Hans og jeg, vi holder sådan en række temamøder med kommuner, med virksomheder og med organisationer, hvor vi kalder det egentlig bare et kaffemøde, men altså hvor vi simpelthen sidder alle de aktører og taler om rekruttering af mennesker med handicap. Hvordan får vi flere mennesker i arbejde? Jeg tror, det bliver et rigtig godt værktøj. Det kan give virksomhederne en meget kort indføring i, hvordan man kan få hjælp til at håndtere ansættelse af et menneske med handicap, hvordan man kan få hjælp til at fastholde et menneske med handicap i en allerede eksisterende stilling. Så jeg tror på, at det kan være med til at løfte, at endnu flere mennesker med handicap får et arbejde.